Lipizzaneren, den stammer fra 1500-tallets østrisk-ungarske kejserrige som paradehest til hoffet, og har i de mellemliggende århundreder bibeholdt sit avlsmål som en dressur- og kørehest i luksusudgave. Derfor kan den også i dag betegnes som noget helt unikt, men den er absolut ikke en støvet museumsgenstand. Den er tværtimod meget nærværende og i live. Ordrupdal er faktisk Nordeuropas største lipizzanerstutteri, og de kan fejre deres 10-års jubilæum med rigtig gode resultater inden for avlen. Til dato har de lavet 37 afkom, heraf mange præmierede føl, og flere avlsdyr har opnået ærespræmier fra dyreskuer. Desuden har en af afkomstsamlingerne efter en af stutteriets 6 avlshængste fået topkarakter for gangarter. Derudover så har en af deres første afkom præsteret endnu en gang at have været til VM i hestevognskørsel, så den nu ligger i verdenselitens top 20. På stutteriet kan man også være stolt af, at der i Sverige er en avlsgodkendt søn efter en af deres hængste, og at der allerede er mange børnebørn efter deres avlsdyr ude omkring i den store verden. Quadrillen, som vi ser her, den består af Fairy Batika og Lise, Ivanko og Karen, Pluto 32-3 og Tanja, Nemo og June, Mitja og Lars, og Fasco og Thomas. Og publikum, så synes jeg bare, I skal nyde disse prægtige dyr.